kold, livet er kold. Vinderne flytter længere bort. Tungen. Er de i familie med vedkommende? Nej. Svante Svendsen har ikke noget familie her i landet, så vidt jeg ved. Nå. Hvad forbindelse har de så til den forsvundne? Vi er gamle skolekammerater og venner. Livet er ikke det værste, man har, og om lidt er kaffen klar.